He once told me the world is gonna roll me. Er det sådan? Woman. Ja, det er det, jeg mener. Ah! Åh, sgu det. Ej, jeg er imponeret, at truckeren ikke er faldet af i 2 kilometer. Ja, det var lige det, der gjorde det. Der var en, der gik her. De kører også i byen, hvis der ikke sker noget. Kæft, hvor er det krasse. Virkelig ondt i hovedet. Okay, prøv lige at høre her. Det er ikke også det der, ikke? Det er det sygeste, jeg længere set det her. Den der kørsel, ikke? Prøv lige at høre, jeg sidder og drikker cola, og så bliver jeg bare smasket ind i en pæl. Bones, det er sjovt, jeg kører altid ekstra dårligt i sit selskab. Jeg ved ikke lige, hvad der sker. Kan du godt med det zebra, så Jo, Det skulle da ikke se bare. Er du dum, eller hvad? Det skulle da en leopard. Ja, Leo. Så skal du ind til Store Mohammed, hva'? Men prøv at de næste mange måneder. Prøv at de næste mange måneder, der hedder han nok bare for dig. Ej, det kan jeg ikke forestille. Så kommer han ud, så har han bare valgt at få det i det øre, hvor man sender det til Alavang, at man er homoseksuel. For helvede da! Pisse af! Ej, kæft du, jeg er helt op at køre nu. Jeg har sat mig aldrig oplevet noget så grineren der, du. For satan nu. Bianca, du får strøm. Bianca, du får strøm. Jeg tæller ned. Jeg siger 3. Jeg siger 2. Og jeg siger 1. Så jeg er jo sexy cop, selvfølgelig. Nej, det skal du ikke sige. Nå. For så vælger han bare bad cop. Jeg kan også være en edderkop i stedet for. Ja. Jeg er en kaffekop. I husker...